2017 tager Aarhus og Region Midtjylland os med på en kreativ rejse i kunst og kultur, der går lige i hjertet. Vi inviterer til samtale over middagsbordet. Vi boldrer os i smuk og vild natur. Vi finder vores rødder i fortiden for at forme fremtiden. Vi skaber en magisk verden for børn og voksne. Vi spørger, hvordan vi skal leve og bo i fremtiden. Vi gentænker tro 500 år efter Luther. Vi udfordrer os selv til det yderste. Det, vi skaber i dag, former vores liv i morgen. Let's rethink.